Vi fister oss og kneller på, vi knetter våre sløve. Vi boller tante fissemor og hele hennes røve. Vi kusser knepper tegeleng, vi nynner våre knelleseng. Vi knepper og boller og kusser med seng. Både Kasper og Jesper knallemann. Åh, Gud. Hvilke forknepete knellefjols har jeg så med å gjøre? Mitt knellenevne, Kasper. Jeg selv kan knalles, Jesper. Åh, godt. Og så deg da, du bøssefrens. Mitt fulle navn er Eddie Scholar, Knepe Rasmus Kusse Clown og Al Olsen Brothers Jr. Åh, så det er deg da, Eddie Scholar, Knepe Frans Olsen Brothers Jr. Junior. Du kan kalle meg for knellemann. Knellemann. Nei, men for faen, hva slags knæbemonster har vi her at gøre? Nå, det er sgu bare vores røve løve. Den er meget nem. Ja, den kan sgu både knalles og bolles. Nej, fisk mig nu ind i mit lille pisselåder. Ha? Man kan jo ikke både knæbe og bolle sin løve. Sin løve, røve, røve, løve. Jo, tante fissemor. Bolling og knalling er det bedste, det vildt. Åh, fækse, kom din. Nej, nu hold nu kalde kæft, alle mand. Du, her med tante fissemor, knæbe det hele i gang. Ah, fissemor og knalle, far vi bolle nu på ny. For det er bare knalle og bolle, knalle, bolle, bi. Om alle galle knuse klæppe, fisse knæktens vej, så ville ingen simpelthen have kose knæppen mig. Nej! Ah, jo. Er der ingen forknallet fissefrik, der ville bolleknæppe dig, tante fisseoldemor? Nej. Thank you.